ud til herr Hansen i dag, fordi vi vil prøve at se, om vi kan få en interview med ham. Men han er lige herovre, vi prøver lige at fange ham. Kom. Hey, herr Hansen. Kan vi få 5 minutter med dig? Lige til et interview omkring din firma. Har I tilladelse til at filme her? Det ved jeg faktisk ikke. Det er også det, vi er indenfor. Så vi får alle dine medarbejdere med på. Ganske almindelig interview, eller hvad? Ja. Omkring dit firma er det? Jeg har et kontor herovre, hvis det er. Ja, det kan vi lige. Jo, selvfølgelig. Herr Hansen har ikke tid i dag, fordi han skulle til firmamøde, så vi har fået en tid med ham i morgen kl. 12. Hvorfor er det, at jeres virksomhed er den, der viser, at der er flest ulykker ude på jeres arbejdspladser? Jeg ved ikke, hvor I har de informationer fra, men jeg kan garantere dig for, at det er ikke noget, der holder stik i min virksomhed. Vi har ellers fået rigtig mange anonyme tip om, at det er ude ved jer, som at der sker flest alvorlige ulykker. Ikke kun ulykker, men alvorlige ulykker. Hvordan kan det være? Det nægter jeg at svare på. Jeg hører, hvad du siger, men det vil jeg ikke svare på, fordi det som sagt der er ingen hold i den statistik, fordi det kommer i hvert fald ikke fra vores virksomhed. Det er jo ikke kun 3 opkald, vi har fået. Vi har fået mange anonyme tip. Jamen, det gider jeg da slet ikke at sidde og diskutere, om vores virksomhed har den med de fleste ulykker eller ej, fordi det kan jeg sige til. Det har vi ikke. Vi har haft en, og det var for 30 år siden. Nej, det passer jo så ikke helt, for vi har jo faktisk beviser på, at der er sket en ulykke for 1,5 år siden også. En meget alvorlig ulykke, hvor der var en, der blev nødt til at have amputeret et ben. Det var også på jeres arbejdsulykke. Det kan jeg ikke udtale mig om, fordi at, jeg har været i udlandet og arbejdet de sidste 2 år. Så det er slet ikke dig, vi skal snakke med, eller hvad? Jo, det er det jo, fordi det er mig, der ejer stedet jo, så jeg skal jo ligesom også udvikle vores idéer jo, og det gør jeg ved at komme. Det er da meget sjovt, det er dig, der er lederen, men så du ikke bliver informeret rigtigt. Altså, er det ikke også et eller andet sted uansvarligt for arbejdspladserne at ikke at have information rigtigt og give information videre? Jo, det er det. Det er helt bestemt rigtigt, men det er jo også derfor, man har underdirektører og salgsafdelingen og ledere osv. Det er jo også deres job at tage sig af det, når jeg ikke er der jo. Jeg kan jo ikke gå og... Jamen, du skal jo stadigvæk have informationen jo, og den har du så tydeligvis ikke fået. Så det er jo ikke alt, der går herude, som du siger, at det går godt. Altså, der har jo været en ulykke, og den har du så ikke fået at vide. Hvad har du så ellers ikke fået at vide? Altså, de anonyme tips, som vi siger, vi har fået, dem står du her og påstår ikke er virkelig... Prøv at, det vil jeg simpelthen ikke stå model til det. Det er forhåndssvagt. Jeg skal være et sted her om 20 minutter, så I må pakke sammen, og så må I finde et andet sted. Nej, det gider jeg ikke, det der. Farvel. Mere kunne vi ikke få ud af herr Hansen denne gang, men vi prøver, så vi kan få et opfølgende interview. Hvad sker der? Her har vi så et glimrende bevis på, hvad der kan ske ude på arbejdspladserne, hvis man er uopmærksom. Ja. Hej.